Altså, velkommen tilbage til No Man's Land. I dag har vi tre små opgaver, vi skal have orden. Og det tror jeg egentlig, at vi starter med. Og så har vi en stor opgave, og den hedder at tage roer op. Nej, roeroptagning tror jeg egentlig, den hedder. Jeg tror ikke, den hedder at tage roer op. Jeg tror, vi starter med at tage vores dejlige fort og lige få den startet op. Den har jo stået i en hel uge nu, og så tror jeg lige, at vi prøver at se, om vi ikke kan få læsset noget vand af her ved køen, når vi alligevel holder. Det var jo ikke ret meget, de skulle have, men de fik jo sådan set også vand sidste gang. Så jeg tror lige at køre om til drivhusene og sætter vognen, og så kan vi lige fylde drivhuset op også. Fordi vi skal lige have fyldt noget møg i det om også. Som vi alle sammen kan huske, så ligger der jo en ordentlig bunk møg midt i det hele om. Og det er jo selvfølgelig det, vi tager af, så vi lige kan have drivhuset holdt produktivt, imens vi ordner nogle af de andre små opgaver. Jeg tror, det er ikke nogen opgaver, der kommer til at tage frygtelig lang tid. Men det er egentlig også lige meget, hvor lang tid det tager. Nu får vi lige det, der læsset af der. Og så kører jeg om og sætter mit ballespyd, når jeg lige har været ned og hente to baller høj, fordi vi er nødt til at skal have der er 5% af det tilbage. Men jeg tror altså lige, vi sætter ikke pallegaflen, eller ballespyd, vi sætter lige vognen. Nå, det er ikke første gang, jeg kommer til at smide et ballespyd, og nu i virkeligheden skulle han noget andet læsset af. Vi kører ned og henter to baller, og så skal vi have blandet noget total mix ration til vores køer. Og det er jo den her lidt bøvlede måde, vi gør det på. Ved at jeg blander det, og så skal vi have det over i en anden vogn. Fordi jeg ikke kan komme ind og læse af ind i stallen, hvordan vi har vores foder med mixervogn. Det her det er faktisk også ret tungt, når jeg kan nogen vægt bagpå, men jeg tror altså, at vi klarer det alligevel. Jeg tror, ballerne dem sætter vi egentlig lige her. Sådan. Og så kan vi lige køre om og smide den ene i med det samme, og så skal vi lige have noget ensilage fyldt i. Fordi vogn, vores mixervogn, den er så lille, at vi rent faktisk ikke kan fylde halm i. Men det håber jeg, at vi meget snart får styr på. Eftersom at vi gerne snart skulle have nogle penge i kassen. Så kom det i, og så skal jeg have fyldt. Der kan ikke være andet end 11.000 liter i vognen, så om vognen den bliver stående deromme, eller om den bliver flyttet. Jeg skal lige prøve at se, hvor langt jeg skal køre med hver skovlfuld. Ja, det bliver måske også lidt dumt at køre så langt, så det kan godt være, at jeg lige skulle køre om og tage vognen. Nu får vi lige at se, hvor bøvlet det egentlig er. Fordi vi skal have, ja, vi har 2500. Det er tre skovlfuld, vi skal have i. Så jeg tror ikke engang, der kan være tre skovlfuld i. Og vi har, ja, det er egentlig powerful allerede. Ser det ud til nede på skiltet nede i bunden dernede. Men jeg tror lige, vi fylder den alligevel. Det er meget nemmere. Op med skov nummer 2. Og så tror jeg faktisk, den bliver fuld ved nummer 3. Sådan, nu har vi da 5.000 og et eller andet liter af det her i. Og så plus de 9. Eller plus de 4 fra vores balle. Og så var det ikke længe, inden vi er nødt til at lave mere ensilage. Så får nu fyldt noget. 90% er der i skoven. Det nøjes vi med. Og så skal jeg lige se, om jeg egentlig kan få et læsset af herop i. Ja, den blev så ikke helt fuld, men jeg er sikker på, at det er powerful, vi har i. Det får vi lige at se om et øjeblik, når jeg lige får spændt for. Det er total mix ration. Ja, 97%, det er egentlig også fint. Jeg tror, jeg lige flytter vores transportør en lille bitte smule. Den vej herud. Jeg kan få den tætte, så jeg lige kan komme til at holde ordentligt, for jeg skal også have en vogn ind under at holde. Jeg tror, det er der. Så skal vi lige have den her drejet om. Det ved jeg, vi er nok nødt til at bakke lidt.
så vi lige kan få den svunget herom, for jeg mener, den læser af til højre. Så hvis vi egentlig bare lige holder der med porten, så skal vi have en traktor, hvor vi kan egentlig bare tage den her over. Og så smider vi lige den vogn der, fordi jeg tror egentlig gerne lige, at jeg vil bruge den blå herovre. I stedet for til at fodre, men nu har vi jo kørt roer med den anden, så er den jo møgbeskidt. Det kan vi gå lidt op i dag. Det gør vi nok ikke næste gang. Der er jeg nok ligeglad med, hvor beskidt vognen den er, men lige i dag, der synes jeg lige, at det passer bedst, at vi finder en ren vogn. Nu må vi lige se, om den ren faktisk kan smide op i vognen der. Hvis vi lige tager og prøver at læse det der af. Det var flot. Den smider det ud i den anden vej. Ej, det kan jeg måske lave om. Hvis vi nu er heldige. Det kan vi så nok ikke, nej. Det synes jeg ellers bare lige, vi plejer at kunne. Det var lige meget. Vi vender lige om. Vi kører lige hen over det der. Og vi lige drejet rundt. Jeg synes bare, sidste gang, der læser den af den anden vej. Men det er jeg også lige meget. Det var noget ret hårdt installation at køre hen over det der. Så. Nu læser den af den rigtige vej, og så skal vi lige have den her startet op. Det gør vi der, og så må vi lige prøve at se, om der ikke kommer noget op i vognen. Det gør det så ikke, nej. Det gør der lige nøjagtigt der. Det gør der. Sådan, så er vi i gang med at lave noget power food til køerne. Og imens det lige står der og kører lige så stille, så render vi over og henter vores lille mini-læsser. Og kører om og fjerner noget uld, der står om ved foran, fordi der kan faktisk ikke være alverden omme mere. Så det er lige vigtigt at få det væk. Så der kan spawne nogle nye paller. Fårene, de har mad nok domme og foder og alverdens ting og sager, så det skal vi ikke bekymre os om lige nu. Eller de har halvfyldt med vand og halvfyldt med græs og hø, så det, de har det super, super godt. Og så tager vi lige vores dejlige nye vej, som vi fik lavet her. Og det er... Ja, den blev måske lidt bred i forhold til den her lille maskine, men... det er blevet meget nemmere efter, at jeg rent faktisk har... fået ordent heromme, sådan at jeg kan se, hvad jeg laver. Der var jo græs op imellem baller, eller pallerne sidste gang, jeg var her. Eller inden jeg fik det ændret, og det gjorde jo så, at det ikke var til at se noget som helst af, hvor jeg egentlig kørte henne. Nu må jeg se, om jeg kan sætte den der. Det gik. Og så skal vi lige balancere om med den. Så kan vi jo lige passe en flyt. Den sidste, der står, der er fuld. Og lige har fået det her hævet. Ja, det er ikke verdens nemmeste opgave for vores lille mini-læsser. Og slet ikke, når jeg har fået så skæv ved dernede. Fordi hvis jeg tipper lidt bagover, så... Nå, jeg håber, det går. Og vi kan komme helt herover uden at vælte. Og hvis vi vælter, så må vi jo så bare lige samle det op igen. Det er jo faktisk det, der er lidt positivt ved det hele. Det er så nemt. Bare ikke lige vælge ind i sellpointet, hvis vi ikke lige kan få en ordentlig pris for det. Sætter den der. Håber jeg, vi gør. Det gjorde vi. Og så er det bare den sidste homme. Så skal vi over have givet køerne noget Total Max Ration, og så skal vi have lavet en blanding mere. Ja, den her maskine her, den bremser så ikke lige, når jeg bare hiver gearstangen modsat vej. Men det har I sikkert hørt om så mange gange, når jeg kører. Det er der nogle maskiner, der ikke gør. Og det ligger ligesom lidt i hænderne, at når man skal den anden vej, så skifter man bare gear. Og så trykker man på gassen, og så bremser den egentlig af sig selv. Men det gør den her ikke. Så der vil nok komme nogle flere gange, hvor jeg kommer til at køre lidt for langt nogle gange. Og... Så, det var jo faktisk ret hurtigt at bruge den her til det. Jeg vil selvfølgelig lige have kigget, om der er trængt til at blive gjort rent derovre. Det gjorde der ikke. 6 af, ja, de er på 61. 96% er de.
Det kunne vi i og for sig godt vente med, men nu når vi alligevel har fat og fået varmt motoren godt op, så tror jeg lige, at jeg skifter skovl på den. Eller skifter min pallegaffel ud med en skovl. Og så kan vi lige køre om og gøre rent om os. Ja, så skete det allerede igen. Så er vi dem, der har kørt en gang til. Og så skal jeg lige have de her 48 liter. Det er utroligt, 48 liter kan gøre, at der er 61% beskidt homme. Sådan der. Så er næste opgave at køre over og hente vores tipvogn. Og køre over og læs af over ved køerne. Og så skal vi lige have processen derovre lavet en gang til. Så er køerne også fodret godt op, så de kan klare sig i cirka 5-6 dage, vil jeg gætte på. Så ind under halvtaget med den her. Sådan, og så får vi slukket. Og så er det bare over at have fat i, der er åbent derind, så det er jo helt perfekt, jeg ikke behøvede det. Så, Deutzen og vores dejlige vesttræler. Som ikke er så frygtelig stor, men det behøver den egentlig heller ikke at være til det her. Der passer den egentlig ret fint. Og den kunne vi jo ret nemt bare give med sidste gang. Tror jeg godt, jeg kunne huske den. Det håber jeg, at vi kunne. Eller var der et eller andet med taget deroppe, den gik imod? Vi kan i hvert fald tippe det af der. Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke vil tippe det af, men jeg holder nok lidt skæv på triggeren derinde. Nu prøver vi. Det var da mærkeligt. Det var mærkeligt. Hvad hvis jeg prøver herinde? Det kan jeg slet ikke. Der skal være et i. Prøver lige at læse lidt ud. Kommer det slet ikke frem. Ja, det er jo sådan nogle små sjove ting, man oplever. Og triggerne er godt nok heller ikke ret store. Sådan. Det var ikke sådan. Jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det der. Nå, det kommer til at tage lidt tid, hvis det er 1%, jeg kan læse af hver gang. Så jeg prøver lige at finde ud af, hvordan jeg gør det her på en lidt nemmere måde. Det var da værre bøvl. Det tog noget tid, og så prøvede jeg lige at dump anywhere derinde, men nu ligger der lige sådan en klump derinde, så jeg ved ikke lige helt, hvad jeg gjorde sidste gang. Det kan være, at jeg brugte den anden morgen. Så projektet med lige at give dem et læs med i dag, det glemmer vi lige, indtil jeg lige finder ud af, hvad der lige kan have været galt. Det kan selvfølgelig være, at det måske er vognen, der gør det. Jeg ved ikke, om vi brugte den grønne vogn sidste gang. Men nu kan vi i hvert fald lige sætte den der. Ej, vi kunne selvfølgelig også bruge den grønne vogn. Så kører jeg så lige hen og vasker, for nu fortalte jeg jo faktisk, at vi brugte den blå vogn, fordi den var helt ren. Så nu kører vi hen og vasker den grønne. Okay, så har jeg jo sådan set gjort, hvad jeg kunne for, at køerne de får noget dejligt, rent foder. Sådan, det er altså super godt, man lige kan tippe vognen op, når man lige skal have den vasket herinde i. Det er jo sådan set nærmest kun inde i, den skal vaskes. Det der, det må være fint. Så kan vi lige blande et læs mere til dem. Og køre den her, og så må vi se, om det er bedre. Det er ikke sikkert, det er det. Men så må jeg jo bare lige læse det af, ligesom vi lige gjorde nu med de der par procenter af gangen. Og der kommer der lige tæt nok på, måske. Det der, det er nok lige langt nok fra, så det går rigtig godt, det her. Det kan være lidt svært at se. Vi prøver at holde der, så kan vi lige slukke den der. Så skal vi lige have den her, vi sætter lige vognen der. Hvis
skal vi lige have smidt tre skovlefuld op i. Og så en hø. Jeg tror ikke helt, det ville kunne være der. Men jeg tror egentlig kun, det er nogle få hundrede liter, det vil dreje sig om. Når jeg nu smider høet op i bagefter, så det der egentlig vil være ekstra, hvis det ikke kan være i vognen, det går bare til spilde af min høballe. Så jeg er også spændt på, om vi egentlig har ensilage nok. Det håber jeg selvfølgelig, vi har, ellers så må vi lige have lavet noget i en fart. Vi kunne jo selvfølgelig prøve at lave ensilage baller, men jeg tror ikke, at det vil være så... Kan det være lækker at køre ind i? Det vil ikke være så godt med den vogn, vi har, fordi det er sådan lidt et ukurrent mål. Eller den kan have et... Indholdet i den passer ikke lige til baller på 4.000 liter. Så kan jeg selvfølgelig prøve at se, om jeg kunne lave dem i en størrelse, der vil passe. Det skal cirka gå op i 12.000. Ja, så gør det måske alligevel, og så går der lidt til spil hver gang, jeg fylder en balle i. Det kan jo være, at vi bare er nødt til at leve med det. Så kunne jeg jo faktisk, at den mark lige over derovre, den kunne jeg jo selvfølgelig bare lige tage og slå, og så lige få presset nogle ensilageballer i en fart. Eller fylde den her ensilage silo op. Det kunne jeg selvfølgelig også gøre. Det kunne være, at vi bare skulle prøve at lave baller bare for en enkelt gang sin skyld. Så fik vi den ikke tømt nu. Det gjorde vi. Så om med den halmvogn der, den står der faktisk også lidt dumt. Jeg tror måske, at hvis vores rorsilo deromme, eller hvad vi nu skal kalde den, hvis den bliver fuld, så tror jeg, at jeg kører resten over i biogasanlægget, fordi det kan faktisk godt, den kan godt tage roer. Så sætter vi lige skoven, og så skal vi lige have vores ballespyd og en ballehø. Den fik den lige der, så skal vi lige udenom vores somes. Ah, det var da en dum vej at vælge, der var ingen plads. Den skal jeg nok også lige have sat en lille smule længere væk, den såmaskine, fordi den er der godt nok også placeret lige nøjagtigt, hvor jeg er kommet til med den, men det er mange af de ting egentlig, som jeg bruger. Så har vi en less, eller et less total mixed ration med. Og vognen den er 97% fuld, så det har egentlig passet rigtig fint. Nu kan vi lige få det der læsset af. Og så skal vi lige skynde os lidt ud og starte transportøren hovedet. Den starter helt af sig selv. Så det passer jo også rigtig godt. Nu kan jeg jo ikke lige lade den der stå og læse af, mens jeg kører om og fylder noget møg i drivhuset deromme. Så nu venter vi lige et øjeblik. Og ser, hvor lang tid det kommer til at gå. Ej, det kommer til at tage lidt tid, så... Og rende over og hente en traktor derovre for lige at køre såmaskinen væk, så er tiden egentlig også gået. Så vi venter lige et øjeblik på, at den her den bliver fuld. Eller det vil sige, at vi venter jo ikke på, at vognen her bliver fuld, for det gør den ikke med det, der ligger herinde. Men nu kan vi lige slukke den traktor der. Den er vi vist færdig med lige nu. Og så blev transportøren også færdig. Eller transportbåndet. Jeg ved ikke, om der er forskel på en transportør og en transportbånd. En transportør, det er vel egentlig med kæder. Og transportbånd, det er vel sådan set egentlig sådan en, vi har derovre med et bånd. Vi prøver lige at bare kende, og så håber jeg altså, at jeg har lidt mere held med den vogn her. Selvom det er lidt svært at tro, at det skulle have noget med vognen at gøre, men nu er vi nødt til at prøve. Så venter vi på et i, og så prøver vi. Det er utroligt. Nå, vi er nødt til at bruge den grønne vogn. Nu læser den op i taget, det skal den ikke. Nu kan der ikke være mere derinde. Det var jo lige nøjagtigt det værste, der kunne ske. Nå, vi prøver lige at læse resten af ind på gulvet derinde, og så håber vi, at... ja, vi skal sådan set bruge den anden traktor herovre igen. Så ved jeg ikke, om de selv tager det efterhånden, som de bruger af det, om det forsvinder, eller om jeg lige skal derind med
en traktor og en frontlæsser. Men så gør vi også det. Vi skal lige have den her frontlæsser lidt, og så kører vi over og sætter vores spaldespyd. Den kan vi egentlig bare sætte lige herom, hvor vi tager vores skovl. For nu skal vi lige om at have et par skovlfuld smidt i drivhusdommen, inden vi skal over og videre med vores projekts roreoptagning. Det bliver rigtig spændende at se, hvor meget det egentlig kommer til at give. Ikke i liter per roer. Jo, det gør jeg jo. Altså, det bliver spændende at se, hvor mange liter roer det giver. Men det bliver spændende at se, om forholdet, når jeg sælger det som pickfood, om den er 1-1. Fordi det ved jeg ikke. Jeg har ikke testet overhovedet, hvordan det virker. Så når efter, som vi lige har fyldt vand i, så er den her jo max klar til i hvert fald at kan klare sig et døgns tid eller halvanden. Det var måske også lidt dumt at tage en halv skovfuld med, selvom jeg tror, den vil gå fuld. Så fik vi vores pengemaskine fyldt op igen, som man egentlig godt kan kalde det. Fordi det er ret enkelt. Det er selvfølgelig mange penge, der skal have skrabt sammen for at kan købe et drivhus og en vandvogn og få noget møg kørt hjem. Men når man så har gjort det, så er det ret enkelt at holde øje med. Nu kan vi lige sætte den der. Nu er vi færdige med at bruge den her lige nu. Og vi skal bruge den senere i dag, det ved jeg faktisk ikke, men nu prøver vi lige. Og det her, det lader vi sådan set også lige stå. Det er noget af det, jeg godt kunne tænke mig. Jeg kunne godt tænke mig at få noget skiftet ud, så jeg kunne fodre herovre på en almindelig måde, i stedet for at jeg skal have det op i en mixervogn, og så op på transportør, og så op i en vogn. Var der ikke et eller andet med, vores roreoptager, den måske ikke havde så frygtelig meget brændstof på herovre? Det må vi lige prøve at se, fordi så skal vi jo selvfølgelig have den fyldt op. Og vi drøner lige tværs over den mark her. Man kunne jo egentlig dele den mark, jeg kører på nu. Den kunne jeg jo egentlig dele i to, og så lave to små marker, hvis det skulle være. Fordi så kunne jeg jo bare lave en vej tværs over. Det kan egentlig godt være, at vi finder på det på et eller andet tidspunkt. Deutzen sætter vi der. Så skal vi lige ned og have den her hisset op, og så der er ikke noget brændstof. Jo, der er lidt brændstof på, men ikke fordi der er for meget. Og så tror jeg lige, vi skal have det her orden. Og det, der ikke kan ligge over i siloen derovre, det bliver selvfølgelig kørt over i biogasanlægget. Fordi så genererer den også en masse penge til os. Sådan der, så er vi dem, der har kørt igen. Og til dem, der ikke så det sidste gang, så kan man godt se på farten, jeg kører med, og bredden, den tager, at det er et rimelig stort projekt. Det tager ikke så lang tid, som jeg havde forventet at gøre. Men vi skulle også helst gerne have tjent vores maskine hjem igen. Og den var det ikke 150.000, den kostede eller noget. Det var ikke, fordi den var så dyr. Fordi jeg prøver jo, som de fleste jo ved, at finde nogle maskiner, der ikke er ret dyre. Og så bruger jeg jo dem så godt, som jeg nu kan. Og alt, hvad jeg har hentet til det her Let's Play, det kan hentes direkte til de samme priser inde på nettet, som jeg har købt dem til inde i spillet. Der, ja, jeg har købt nogle af dem, har jo købt brugt. Men det er også et mod, man kan hente, der hedder Buy Used Equipment, hvis man har lyst til at købe nogle maskiner brugt. Men med cirka en meter spredte, og så er der 45 meter derover, så er det frem og tilbage 45 gange. Og det tror jeg, vil gøre, og så vil jeg fylde vores ensilage silo op derover så meget, som jeg nu kan. Og resten bliver kørt over i biogasanlægget. Og det vil jeg også selvfølgelig gøre. Og så tror jeg, at jeg sætter et stykke musik på, der cirka passer med den tid, vi bruger på at tage det her op. Ellers så korter jeg timelapsen en lille smule ned, så vi ikke skal lave timelapse i uved hvor lang tid. Men omkring 2,5-3,5 minutter vil den nok formentlig være på. Så vender jeg selvfølgelig tilbage, når vi er ved at være færdige. I wonder if we'll make it through this.
Er vi lige straks færdige med vores lille overmark. Men selvom den er lille, så var det et ret stort projekt alligevel. Og som I kan se herovre på min venstre side derovre, så er der en frygtelig masse roer, som jeg ikke kan komme til at tage op. Og det er ret træls. Nu vil jeg lige prøve at køre den vej her, for det kunne jo godt være, at nej, jeg kan ikke. Og det er nok fordi, at roeroptageren den er lavet sådan, at den har noget... Ja, hvad kalder man det? Kollisioner eller føler, der er meget, meget bredere end maskinen. Det er lidt træls. Dem kan vi ikke tage. Og der er jo potentielt en masse penge, der går til spil. Det er der ikke noget at gøre ved. Jeg har ikke lyst til at lave... Eller tage en meter eller to af alle mine marker, for at være sikker på, at jeg kan få det hele taget op. Så. Men den og den kører vi lige ned og sætter. Og så henter jeg Deutzen derovre, så kan vi lige få vognen tømt og få... I roer her fyldt op igen, og så kører over og får dem tømt op i vores ensilage. Nej, vores roerstak vil jeg egentlig kalde det. Nu har jeg fået et eller andet i halsen. Nå, fedt at være med det. Det jeg håber jeg ikke, det generer alt for mig. Nå, den kan vi lige stanse der. Så spænder jeg lige over og henter Deutzen og får den tømt, og så skal vi lige over have roeroptageren tømt bagefter. Og så over under roeroptageren. Så kan den lige få lov at tømme. Hvor lang tid det tager, den er egentlig ret lang tid om at tømme, men det er også en gammel maskine, som vi selvfølgelig lige skal over have vasket bagefter, inden vi lige skal i gang med det næste lille projekt, som vi er nødt til lige at skal nå i dag. Klokken den er faktisk op på 16:24, kan jeg se derop. Vi har fået en masse penge i kassen i kraft af vores drivhus, den bare er super up to date, og vi er næsten op på 500.000. Så må vi lige prøve at overveje, hvad vi skal bruge alle de dejlige penge til. Fordi vi får selvfølgelig også nogle penge for de roer her, når vi sælger dem som risefoder om ganske kort tid. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tager, inden de egentlig er klar. Men jeg har masser af tid til at vente. Og siloen her, den blev faktisk overhovedet ikke fuld. Så der er ikke nødvendigt at køre noget over i biogasanlægget derovre. Jeg havde ellers egentlig ikke forventet, der kunne være så meget her i.
ved jeg ikke lige. Det er nok måske en god idé at bakke lidt heroppe af. Så vi ikke får alt for meget spild ud over siderne, fordi jeg tror faktisk, at når jeg engang dækker det af, så vil der være en hel masse, der ligger udenfor ensilagestakken. Så den her, den, jeg ved ikke, om jeg kan sætte vognen ind bagved, eller ind ved siden af den anden blå vogn her. Den fik jeg egentlig sat lidt dum i forhold til, at jeg gerne vil have den vogn her ind og stå også. Nu kan vi lige prøve. Se om det ikke kan lade sig gøre at få den kring lidt herinde af. Det kunne det godt. Og traktoren, den kan vi egentlig bare lade stå. Så den er vi egentlig færdige med for i dag. Nu skal vi lige have vasket råoptageren, så skal vi have den pakket sammen, og så skal vi også helst gerne se, om vi kunne finde et sted til den. Det er ikke sikkert, at vi lige kan det. Umiddelbart. Og den kan stå over foran ballerne, tror jeg. Og den kan måske endda stå inde, hvis jeg har fundet et sted. Hvor den var der. Det var da utroligt. Jeg var lige ved at blive rundt og så der at finde min højtryksrenser. Den er klart, det er mega godt, og den har nok for længst tjent sig hjem, men det finder vi først ud af, når vi går i gang med at sælge alle de her roer, som vi har lægget over den stak derovre. Men jeg tror, at pengene er godt givet ud for den her gamle maskine, og det gik jo egentlig også ret så stærkt alligevel. Og det der, det er vist rigtig fint. Og så skulle vi lige have den pakket sammen. Det gør vi bare lige ved at trykke pipe ind. Ligesom når man hæver sneglen ind på en majtaske, det er samme måde. Den kan stå lige der, og det passer jo lige nøjagtigt fint, fordi vi skal op i den her nu. Og så må vi lige se, om vi kan få den ud. Fordi jeg er nødt til at se, om jeg ikke kan lave noget ensilage af en eller anden art. Og den gik lige igennem der. Jeg tror, ej, vi kører nok lige op i den anden ende og starter, tror jeg. Man skal lige være lidt varsom, når man kører med den her. Det var ikke lige helt klar over, at den lige reagerede så voldsomt. Men den kan jo nærmest dreje rundt om sig selv. Vi kan egentlig bare lige starte den her. Det er egentlig den mark her, som jeg vil have slået. Sådan. Og vi kan heldigvis køre ret stærk. Og det her, det tror jeg egentlig bare, at jeg presser til ensilageballer. Fordi jeg tror ikke, at det giver græs nok til, at vi egentlig kan fylde vores ensilage-silo op. Og det vil jeg jo egentlig helst, når det endelig skulle være. Jeg tror lige nøjagtigt, at jeg holdt mig inde på min egen grund der. Sådan, så er vi i gang med at slå en masse dejlig græs. Nu kører jeg lige lidt udenom de sten der, fordi ellers så ender det bare med, at den ikke lige vil have noget græs med, fordi den kører op over kanterne. Alle pengene skal vi se, om vi skal have brugt på et stykke græs mere måske. Eller om vi skal købe nogle endnu større maskiner. Vi skal have begge dele, men jeg er ikke helt sikker på, at vi har råd til begge dele lige nu. Så jeg skal lige have fundet ud af, hvad der vil være bedst at gøre. Lige nu i hvert fald. Sådan. Det tager heller ikke lang tid at slå den mark her. Og så skal jeg om at have de her roer her dækket af. Og nu hænger det jo egentlig så dumt sammen, at dem er nødt til at køre op og stampe ligesom, når vi stamper ensilage. Så jeg ved ikke, om det er den måde, man har været nødt til at lave det på, for at det egentlig har kunne lade sig gøre. Eller hvad det lige er, der gør, at man skal det. Fordi det er jo ikke ret normalt, at man kører op i roerne for at få dem stampet sammen. Det vil jeg i hvert fald ikke gøre. Det er nok ikke ret nemt at køre i det hele taget. Nå, jeg slår lige den mark her. Og så må vi se, om hvornår vi får tid til at få det presset og få lavet nogle ensilageballer, så vi kan lave endnu mere powerfood ved vores køer.
Så hæver jeg skærbordet for sidste gang på den lille mark. Og lige får den slukket. Så kan vi egentlig godt køre den ind igen. Den står jo fint herinde. Og masser af plads til den. Og ned med skærbordet igen. Får vi slukket og ud. Og så har vi faktisk nået rigtig, rigtig mange ting i dag. Den her grund til, at jeg ikke har tænkt mig at kompakte lige nu, det er fordi, at det bliver noget værre bøvl at køre henover, og så vil det jo nok nærmest se ud som om, at fordi at det man trykker ikke roerne overhovedet, når man kører her. Det har jeg set. Så derfor vil det blive lige så forvirrende, som når jeg render rundt her, så det skal jeg selvfølgelig nok lade være med. Så det vil jeg lige gøre imellem den her episode, og så den næste episode, og så skal vi selvfølgelig have lagt noget plastik på, og så håber jeg, at vi får en masse dejlig pickfood ud af det, som vi kan sælge over i vores selvpop. Vi prøver at gå ind og se, hvor meget vi kan få for pickfood lige nu, for det plejer ikke at være... Ja, den er egentlig stigende, den er på 13.000. Den ligger normalvis på 12, men vi kan godt risikere at få 18.000 for pickfood. Og så må vi lige prøve at se, om der er noget andet afgrøder, som vi kan få en frygtelig masse penge for, som vi har liggende. Det har vi ikke. Det er også lige meget. Det bliver ikke en her episode, vi når mere, fordi tiden den er gået. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.